Hej Liv, vi er gruppe 4, og vi vil gerne fremlægge om kapitel 4 i 10. Og vi er Astrid, Jakob og Mie. Og vi har lavet en fortolkningshypotese, som lyder sådan her. Herman Bang vil med Tine kritisere Danmarks håndtering af krigen i 1864, hvilket gøres med impressionistiske beskrivelser og en parallelisering af Tines kærlighedshistorie og krigen. Det første citat, vi tager fat på, det er fra begyndelsen af kapitlet, og det lyder således. Broen var brudt, kanonerne gød deres dybe, forfærdende lyd hen i den bølgende luft. Time på time, mens vejen genlød bestandig af marcherende trin, ordonnanternes jo og for på halvdøde heste. 2 gange var der blæst alarm i et døgn. Og det, for det første så er det her citat meget impressionistisk med de mange tillægsord, som det skaber den her meget sådan beskrivende atmosfære, og man kan ligesom sådan lidt mærke, hvordan det er at være til stede her. Og det er også her, at ligesom for Tine for første gang går op for hende sådan krigens rædsler, og det for første gang kommer sådan tæt på. Det er altså her i kapitel 4, at krigen for alvor kommer tæt på, og bombardementet starter. Og der er rigtig mange steder, hvor man kan læse den her kritik af krigen, som Herman Bang gerne vil udtrykke. Og i det her citat, der kan man se den krigsliderlighed, som Herman Bang kritiserer. I gang drev en løjtnant på en kuffert under lampen, der oste. Han talte til hende og fortalte. Han havde just ligget i fronten ved blokhuset. Tine blev stående og hørte ikke en stavelse af, hvad han sagde. Med ét sagde han kun, dæmpet og så på ham. Var det så forfærdeligt? Løjtnanten blev ved at fortælle. I virkeligheden havde han ligget nummer 10, hvor der var faldet 2 granater. Man kan se krigslederligheden i det her citat ved at se på den måde, som løjtnanten overdriver, at han har været i krig for at føre sig frem. Her har vi så et citat om Tines kærlighed til Berg. Træt satte Tine sig på blokken ved skorstenen. De andre talte, og hun hørte ikke. De gik om hende, og hun sansede dem ikke. For hun havde kun én tanke. Nætter og dage blot én tanke, der skar gennem 1000. Men de bringer ham blodig, såret og blodig. Og det viser så, at selv i krigens rædsler, så sætter Tine Berg højt, og det er kun ham, hun tænker på. Og det står lidt i kontrast til den nok mere almene følelse over for Berg, hvilket vises ved Sofies bekymring for Berg, som så kommer i det næste citat. Åh herre Gud, jamrede Sofie kun. Hvis skovridderen var såret, så var Herluf, og hun tog en høj klagetone, faderløs. Hun bekymrer sig nemlig for ham, grundet hendes bekymring for Herluf. Ja, og generelt i kapitlet er det gældende, at Tines tanker for Berg er sat meget højere end krigen, og det ses også i det følgende citat. Ja, hun så det jo nok, hvordan snavset groede i alle husets kroge, og at alt blev slidt og forladt, og dog gjorde hun ingenting. Hun kunne jo ikke overkomme det. Altså, ja, det fremgår i kapitlet, eller her, at inden Berg er vendt hjem, der tænker hun bare rigtig meget på ham, og hun er sådan helt fraværende fra omverdenen, fordi hun bare er sådan besat af tanken om Berg. Og så senere så får Tine så budt om, at Berg er vendt tilbage i god hold, hvilket påvirker hende så meget, at hun får energi og overskud til at tage sig de sårede, hvilket så ses af det næste citat. Jomfru Bølling fra løjtnant Berg er der bud, at han er rask og hel. Mr. Arbon har bragt det. Tine var standset. Hun begreb ikke straks, så førte hun hånden hen over øjnene. Langsomt og blev stående. Det var som om hun pludselig så de sårede og de pjaltede kuske og de vandrygtede dyr, og hun smilede. Ja, og her er der så endnu et citat, der ligesom beviser Tines, hvad skal man sige, kærlighed til Berg, og hvordan hun ligesom holder ham højere end krigen, og kun ligesom bekymrer sig for ham.
Hvor er de bleg, jomfru Bølling, sagde kaptajnen, der vendte sig og løste sig ud af gruppen. Synes kaptajnen, sagde Tine, og blev kun ved at høre. 40 døde, påstod en, at der var. Tine levede kun i én tanke. Og det vil altså sige, at hun kan næsten ikke engang fokusere på at føre en samtale, fordi det eneste hun tænker på er, hvorvidt at Berg han overlever, når han er ude i den her krig. Og her til sidst vil jeg fortælle lidt om vores produkt, som der kommer på lige om lidt. Og det er et musikstykke, som vi har lavet fra bunden, ud fra den tanke og ligesom de følelser, som vi mente, at Tine havde, da krigen for første gang, eller krigens rædsler for første gang, ligesom gik op for hende. Og så vil jeg bare sige, at vi glæder os til at lære dig at kende, og God bedring, liv! Yeah.